Sommerferien er lige om hjørnet, og det betyder sommerbogen. Bibliotekernes læseudfordringer 2022. Jeg har samlet 30 super gode læseudfordringer, og jeg har sat mig for at gennemføre det alle sammen. Kom med! En forside, jeg rigtig godt kan lide. Og en bog med magi. Så ruller vi. En bog om venskab og en graphic novel. Yes! En bog med dyr og eventyr. Ja! Yeah! Mustafas kiosk, den rimer. Let's go! Free running, jeg ved intet om det. Og det er sport. Klimaforandringer, det synes jeg er et vigtigt emne. En uhyggelig bog, det er herovre. Jo, der er en rød forside. Jeg vil gerne ud og sejle under havet. Samtidig er det også en historisk roman. En biografi, det er slet ikke nok. Biografi over de 100 sejeste mennesker. Yes, sir. Den er filmatiseret. Check. Engelsk. Og den er på over 350 sider. En bog for mine forældres barndom. Så skal vi ned i kælderen. Den her vej. Herinde, der gemmer vi alle de rigtig gamle bøger. Puk på flugt. Den læste min mor, da hun var en lille pige. Mange af en bog, jeg har fået anbefalet, og en til den anden har valgt for mig. Vi spørger bibliotekaren. Snær på fjern. Der er dyr i og digte. Bog udgivet 2022. Den er let, for de nye bøger, de står lige her. Onkel Erling og Geo. Tjek. Skal jeg finde en ven, jeg kan lide, som jeg kan læse bøgerne sammen med. Han står herovre. Boris, min ven. Kom med udenfor. Ja. Fødderne i vand. Ja. I reolen go. En god lydbog. Så mangler der bare en til. En is. Prøv lige at se her, Brun. Prøv lige at se her, Brun. Det er da til at blive helt glad af, Brun.